Jeg er glad for at se jer her på bålet fremme. Især dem af jer, der ved, hvordan man arbejder med økse og træ. It's good to gather around the fire with you all. An extra warm welcome to those of you who are skilled craftsmen. Måske tror I, at kong Harald Blåtand især er interesseret i at få stærke krigere her til hjemme. Men nej, en mand, der kan bygge, er lige så vel sin her. Soldiers can fight.